Rune, du var den første, der tog mig med på turné. Det kan jeg lige sammen med startet. Eskelund, sammen med Eskelund, ja. Ja, det var fedt. Og der kan jeg huske, at jeg lærte et lille hoteltræk af dig. Man ankommer til et hotel, og så siger man, hvornår tjekker vi egentlig ud i morgen? Ja. Kan vi rykke det? Bare lige en time. Ja. Og det kommer man ofte. Og det gør du stadig, ikke? Ja, det gør jeg. Det. Og så begyndte jeg sådan, prøve i næste by, kan vi? Har I værelse med karbad? Jeg føler bare virkelig, at det sådan har lagt grundstenen til mit meget komfortable liv. Jeg kan virkelig godt lide, når jeg sådan kan komfortoptimere for mig selv. Altså. Jamen, det er jo fuldstændig rigtigt. Og man skal jo bare, ja, men det er jo det er lidt mit liv i en nødskal, det der med, jeg prøver. Du er også meget komfortabel med. Ja, jeg tænker forud for komfort. Ja. Hvordan kan jeg få det ekstra komfortabelt til august? Ja. Torben Chris er jo meget anderledes end mig på det punkt. For jeg kom til at tale med ham om, at jeg engang har forhandlet mig frem til mellem to stand-up jobs, for at forhandle mig frem til med et hotel. Jeg kunne få lov til at tage en lur på et af deres værelser for 500 kroner. Og så var han sådan, det forstår jeg overhovedet ikke, hvor 500 kroner på. Nej. Det er meget, meget fjernt fra ham. Okay, det kunne jeg også godt, fordi men det er fordi vi sådan. Det er fordi han ikke går op i optræd. Altså han er pisselig glad. Ja. Går der. Sagt mig også blevet dårlig. Jeg tænker, han skulle nok have taget en lur. Ja, han skulle have taget en lur. Så det er virkelig mig, der er professionel. Ja. Eller også havde tømmermænd og havde brug for en lur. Ja. Men i hvert fald siger det Tom Chris, og siger, det forstår han fandme ikke. Så vi er på vej til job, så vi sidder i bilen, så går der 20 minutter, vi snakker om alle mulige andre ting. Lige pludselig, så siger han, jeg var nok gået ind i et solarie. Og jeg havde taget en lur. Really? Så han sidder 20 minutter og tænker, hvordan kan jeg få en gratis lur? Hvordan kan jeg få en ganske ukomfortabel gratis lur?